Victor, der skal spille fodbold, men inden vi snakker om det, så er det helt store, der er sket i FC København. Rasmus Falk er blevet klippet. Ja, det er han. Hvad hedder det? God pointe. Hvad hedder det? Det virker underligt. Og der er ikke rigtig nogen, der har fundet sig til rette med det endnu. Men altså, han er en, han er en god person, og hvad hedder det? Og vi kan jo lide ham ligegyldigt, hvad hedder det? Hvilken frisyr han klipper, så hvad hedder det? Vi håber han finder sig selv igen. Han har lovet mig, at det korte brug bliver 18 en stund i hvert fald, og han bliver klippet på Fyn, hvis der er nogen, der skulle have lyst til at få den samme frisyr. Han hastede jo hjem for, hvad hedder det, for sit hår klippet efter en træning, så ja, det havde han jo ikke behøvet, kan man sige, når man ser resultatet. Nej. Sidst vi snakkede sammen, var der masser af optimisme osv. osv., og så kommer vi til Hobro foran en maveplasker. Nu er det sådan lidt mere afdæmpet, når vi snakker her, hvad jeg lægger mærke til. Hvad er det for nogle ting, man... Er det aggression? Er det ærgelse? Hvad er det for nogle følelser? Det som jeg føler lige nu, det er, at vi ikke kan snakke os til noget som helst. Ikke? Altså, jeg føler jo... Jeg tænker jo med det samme år, når jeg snakker med dig sidste gang, så tænker jeg, okay, snakkede jeg for meget, ikke? Altså, og hvad kan jeg så gøre ved det? Jamen, jeg kan snakke lidt mindre, og så kan jeg gå ud og levere en langt bedre præstation i morgen. Det er det eneste, jeg tænker på. Så jeg gider ikke lige at... Altså, jeg har ikke så stort et behov for at snakke om det ene eller andet eller tredje i dag. Jeg har brug for at komme ud og spille fodbold i morgen, og hvad hedder det... på den måde, vi kommer til at spille på, forhåbentlig sige undskyld og byde en ny tid velkommen for os, hvor vi er mere aggressive og vil ud og spille fodbold og vinde fodboldkampe. Du ved, jeg elsker at snakke med dig, men jeg vil hellere lade være, og så vil jeg hellere have, at du leverer i stedet for at snakke. Så lad os bare stoppe her, Victor. Præcis. Lad os gøre det. Yes, det gør vi. Det er fedt. Vi ses. Tak, kære.